Jeg skulle hente et brev. Hvilket brev? Ja, hvor kan jeg vide det? Har I fået en grøn seddel? Jo. Værsgo. Ja. Legitimation. Slagtermester Eliassen, ja, vi kender hinanden. Beklager, legitimation. Jamen, de kører alt deres kød, smag. Kød er ikke legitimation. Jamen, hør nu, vi står der i samme kommani i hjemmeværende, ikke? Legitimation. Ja, her. Min huslejebog. Værsgo. Hvor kan jeg vide, om det er deres bog? Det står der. Slagtermester T. Eliassen, betalt. Hvor kan jeg vide, om det er dem, der har betalt? Så de går og betaler husleje for andre mennesker. Rekommanderet post må kun udleveres mod behørig legitimation. Hvad er behørig legitimation? Vielsesattest. Når jeg skulle huske gifte mig for at få det brev. Dåbsattest. Hvor kan postvæsenet vide, at det er mig, der er blevet døbt? Det nytter dem ikke, de bliver uartige. Vil de have det brev, eller vil de ikke have det? Ja, gud, jeg have det! Så må de skaffe legitimation. Hør nu! Åh, de er kværulant!